Og det er så nemt at lave og rydde op. Jeg skal bare hive her. Så kommer det ud. Okay, nu kan jeg vise jer. Jeg skal lige have det her noget snor, et eller andet. Man finder seriøst bare noget snor. Og så tager man et eller andet oste noget. Her, så presser man her. Presser man fast her. Tager man her. Sætter ild. Det er en dum idé at holde. Men min, den må ikke lige hurtigt gå ud, så jeg kan vise jer. Og bare lige for dem, der gerne vil lave det, det stinker af